Jeg er ben. Ej, kan I høre mig, guys? Vi sætter... Vi vil rigtig gerne lave en fed video. Står lige og grinder. Og jeg får lidt nu. Ja, fedt. Og bros. Vi er klar i det. Vi laver nogle fede videoer. Ja. Mega håber, I får glæde. Vi har lavet 3 videoer på samme dag. Den ene, den er ikke blevet lagt ud endnu. Ja, den var 20 minutter. Og vi kan ikke 21. finde ud af at lægge den. Vi kan ikke finde ud af at lægge den ud på YouTube. Det er nok fordi, den er for lang eller sådan. Ja. Så skal vi i hvert fald bruge noget med en telefon. Vi gør det i morgen, tror jeg. Der bliver den lagt ud. Det tror vi i hvert fald. Jeg er blevet lidt bedre. Vi talte om den der video, der blev jeg lidt bedre. Jeg ved ikke, om den er blevet lagt ud. Det er min kameramand, der gør det. Kameramanden, der gør hvad? Den ligger med mit billede. Og det er for dig. Den ser dig ud. Come here! Er det grønne? Jeg gad ikke have Den er jo god. Du fik en ballerina cappuccino. Ej, peppermintino. Snart kun af. Du må gerne joine mig med på livestream.